Her, piger, kommer en opskrift på, hvordan I hækler en julestjerne. I starter med at lave en løkke. Som sådan en her. Putter hæklenålen på. Strammer til. Så hækler I 10 luftmasker. Og I samler de 10 luftmasker til en ring ved at gå ned i den første maske. Og tage tråden og trække igennem begge to. Nu hækler I 4 luftmasker. Og en stangmaske. I slår om, ned i ringen, trækker igennem, slår om, trækker igennem 2, slår om, trækker igennem 2. Så laver I 2 luftmasker. Og fortsætter herfra hele vejen rundt i ringen, indtil I har 12 stænger. I kan tælle undervejs, hvis I er i tvivl om, hvor mange I har lavet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Og det her er så nummer 12. Så slutter I af med 2 luftmasker. Og I samler ringen ved at gå ned i anden maske fra bunden. Stik nålen i, træk igennem og træk igennem. Nu har I en cirkel med 12 stænger på, og nu skal I til at lave spidserne på stjernerne. Hver spids på stjernen består af 20 luftmasker, og vi starter her. 20, 1, 20. Når I har 20 luftmasker, så springer I et hul over, går ned i det næste hul, trækker snoren igennem, slår om og trækker igennem begge to. Herfra hækler I igen 20 luftmasker. Og springer et hul over og går ned i det næste hul, trækker snoren igennem, slår om og trækker igennem begge to. Sådan fortsætter I hele vejen rundt, indtil I til sidst ender i det sidste hul herover, hvor I gør det samme og klipper snoren af et stykke nede, trækker den igennem og låser masken, og så er jeres stjerne færdig.